Hvad vil du gerne opnå med alt det her, det her krav? Hvad er det, du gerne vil opnå med det? Jamen altså, man kan sige, for mig handler det ikke så meget om at være en oppositionist til staten. Jeg har ikke noget imod staten Danmark. Jeg kan se, at staten Danmark er et firma. De fleste tror jo, at staten er en velgørenhedsorganisation, som tager os af os alle sammen. Det er ikke tilfældet. Staten er en virksomhed, ligesom politiet er en virksomhed, ligesom domstolen er en virksomhed. Og fordi det hele bare er en virksomhed, og det er gået op for mig, og en virksomhed, som fratager mig retten til at være et levende menneske, så har jeg simpelthen valgt at sige, at det vil jeg ikke være en del af. Jeg vil have lov til at være det, jeg er, en levende mand. Så jeg har erklæret min suverænitet over for staten og afgivet alle de kontrakter, som jeg har haft med staten. Dem har jeg leveret tilbage og sagt tak for lån. Nu er festen slut. Nu styrer jeg selv herfra, og så er trukket en streg i sandet.